Hi, welcome to interview. Yo, what's up? Welcome to interview. Hi, welcome to job interview. Hej. Er du Søren? Jeg hedder Søren, ja. Altså Søren Eriksen. Det var jeg. Ja, okay. Velkommen til. Ja. Oh, ja. Jeg ved ikke, hvor relevant det er for den her stilling her. Så har jeg også været opvasker i en restaurant. Det var jeg kun 2 dage. Er det så, fordi det er for hårdt, eller? Jeg synes, det var lidt hårdt. Så virkede, og så gik opvaskemaskinen i stykker, og så var jeg nødt til at vaske det hele i hænderne. Okay. Det er den erfaring, jeg har. Så jeg har ikke haft noget job i 10 år. Altså efter din pan? Ja. Jeg kunne godt tænke mig at høre, om det var muligt at få en sundhedsforsikring. Ja. Jeg kommer... Ja. Kamsahamnida. Ja, om 5 sekunder. Vi ses. Ja, men tusind tak for det. Hvad med den sundhedsforsikring? Hvad? Nå ja, vi vil aftale om det i morgen. Har du lyst til at forklare, hvad du har brugt så 500 kroner på? Altså, jeg har brugt 500 kroner på det her ting. Og hvad ellers? Og det her ting. Og hvor meget har du brugt på vesten det her? Det er 700 kroner. Men... så det virker nu. Ja. Sådan der. Super. Yes. Kan du have en god dag? Ja, lige måde. Nå, ja. Tak for det. Selvfølgelig. Boom. Bésame otra vez, que quiero sentir tus labios besándome otra vez. Besa, besa, besame un poquito. Besa, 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 besa.